Hej. Det her bliver en one-take-video, fordi at... Ja, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige, men... Jeg tænker, det er bedre, at vi bare tager det one-take, får det ud. Ikke noget fancy redigering, noget som helst. Men bare min ærlige mening. Som folk ved, så har jeg spillet Minecraft rigtig lang tid. Jeg har faktisk spillet før, der kom Sane Minecraft. Og det er rigtig lang tid. Det er rigtig mange år. Og jeg har egentlig været glad for Minecraft. Jeg har faktisk mobbet alle de her Minecraft-youtubers, som skifter over til Fortnite. Og tænkt, haha. De er ikke kreative nok. De laver ikke fedt nok indhold et eller andet, ikke? Men så min nevø, han fik mig til at prøve Fortnite. Og jeg skal slille cola, mand. Og jeg bliver også lidt bit. Jeg ved ikke... Jeg har sådan gået og lukket mit Discord, når jeg sådan har spillet Fortnite, bare for folk, de ikke sådan rigtig finder ud af det, men... Jeg har spillet så meget Fortnite. Det er helt åndssvagt. Jeg har faktisk gået hen og blive en creator på Fortnite. Du kan støtte mig nu. Gennem Fortnite ved at bruge koden MOLLETOV, når du køber. Og jeg er faktisk blevet rigtig, rigtig dygtig til Fortnite. Og jeg er mega splittet, fordi... på en eller anden måde, så... Det er ligesom Minecraft, jeg kører, ikke? Og så har jeg bare sådan lidt, hvis jeg skal begynde at leve den her drøm ud, jeg lidt har. Så kommer jeg bare til at skuffe så mange mennesker. Men i sidste ende, så er det mig, der skal være glad, ikke? Så derfor så har jeg egentlig valgt, at jeg vil forsøge mig at blive professionel Fortnite-spiller. Jeg tror, der er et marked for det. Eller det ved jeg, det er, når man ser fra andre, ikke? Og jeg tror faktisk, jeg ved godt... Minecraft PvP, jeg har aldrig taget seriøst, jeg er egentlig blevet ret dygtig, men Fortnite, jeg er blevet så sindssygt dygtig. Og jeg tror faktisk, jeg kan blive professionel med det her. Jeg tror, det her det kan blive en levevej. Jeg tror måske, jeg kan blive en af de største folk på Twitch i Danmark, på grund af mit talent. Jeg bly folk her og danse oven på deres lig, og jeg ved ikke hvad, altså. Så jeg tænker egentlig, jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal slutte den her video, men det eneste, jeg lige tænker, det er, at vi tager simpelthen lige et game Fortnite, fordi jeg tror, der er mange, der måske ikke rigtig tror på mig, og tænker, det er noget værd lort, det at fylde ud her. Vi tager lige et game Fortnite, jeg kan lige vise, hvor dygtig jeg faktisk er blevet, fordi det, jeg har sådan lidt gået og holdt det skjult og hemmeligt, og jeg har ikke rigtig fortalt det sådan nogen, fordi jeg faktisk på en eller anden måde været lidt pinlig over det, men altså, hvis jeg går ind i Fortnite her, I kan se, det er rigtigt, creator supported Molotov, man kan altså support mig, i Fortnite, det er selvfølgelig meget gerne have I gøre, fordi at det er jo med til at sikre mig, at jeg kan få en indtægt. Det gennem Fortnite også, det er forhåbentlig at kunne gøre det her til min karriere. Så jeg tænker, at vi tager en solo her. Vi smadrer sådan helt lortet, bare lige for at vise, at vi kan. Jeg har ikke givet at bruge penge på skins og sådan ting, for jeg tænker, det er ikke det, der gør en dygtig. Det er ikke det, der gør en god. Og i og med, at jeg heller ikke... Jeg har ikke lige ved sådan indrømme jo, at jeg var, jeg ikke rigtig ville indrømme, at jeg sådan virkelig tog Fortnite seriøst. Så tænkte jeg, hvis folk lige sådan så mig med alt muligt gear, alt muligt ting, så ville nok folk nok rimelig hurtigt regne den ud. Så jeg egentlig prøvede sådan at holde sådan rimelig low-key, og så videre. Men man kan sige, jeg har heldigvis gider til det. Jeg har faktisk købt en ny mus på grund af Fortnite her også, fordi jeg tænkte, vi skal lige have en af lidt bedre, end jeg havde før. Altså den her, den kan lyse... Det kan jeg ikke engang få den her, eller hvad? Nå. Den kan både sådan lys gul og grøn og rød og alt muligt mærkeligt. Så den er sådan rimelig nice, faktisk.
Det her, jeg åbner bare. Dunk, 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 dunk. Altså, de er færdige af det. Hvad der skal du også lige køre? Åh, oh, yes, yes, hun får også lige en på smækken. Sådan der, så kan vi lige snige os rundt. Yes, så løber vi her. Whoop, whoop. Det er, jamen, det er så godt, det her. Vi smadrer lige lidt her. Yes, yes, yes. Godt, godt. Yes, jamen lad os håbe, at vi snart lige kommer i gang her. Vi er, yes, så er vi i gang. Okay, jeg tænker, vi går mod vulkanen herovre. Det plejer at være et rimelig godt droppingssted her. Så vi hopper egentlig bare nu her. Og vi tager byen der sådan lige til højre for vulkanen her. Så vi prøver, så vi lige kan styre imod den. Jeg synes, det plejer at være sådan et rimelig godt lootingssted. Det måske kommer lidt for hurtigt ned. Who knows? Vi ser, hvor langt vi kommer. Sådan der. Okay, vi kommer ikke helt over, kan jeg se, så vi kører bare ned her i stedet for. Det er min fejl, det burde jeg jo lige have gjort lidt bedre, men nu tager vi jo lige og flækker helt over alligevel. Så som I nok ved i Fortnite, så er det en god idé at få noget træ og andre forskellige ting. Det er ligesom med til at hjælpe en hel del, så vi skal have fanget, eller ikke fanget, vi skal have hullet træer til at starte med, tænker jeg. Ligesom vi har lidt til at bygge med også. Hvis det bliver en... ja, hvis vi har brug for det. Godt, kan vi komme ned her? Kan vi godt sådan lige slide lidt ned uden, og sådan sker det helt stort her. Yes, sådan der. I kan godt se, jeg har sådan rimelig styr på det, ikke? I forhold til tingene her. Godt, skal vi se, om vi lige kan finde en pistol eller noget her. Åh, forhåbentlig. Nej. Det kunne vi ikke. Nej, jeg synes altid, at der plejer at være noget her. Nå, måske. Ah, inde i der var noget. Sådan der. To her. Skal vi lige have lidt det her guds af her. Hvor kommer jeg til at skifte ud? Ej, jeg gjorde ikke. Den skifter bare også først. Super. Og der er noget armor her også. Yes. Godt, så er vi klar til at plukke folk nu. Okay, det var en ildflue. Hallo, ildflue. Godt, vi tænker, vi går sådan lige stille og roligt heroppe. Så ser vi lige, vi er i Sunny Steps, som I nok kan se. Og det synes jeg egentlig, det plejer at være et rimelig godt sted at starte. Der plejer ikke at være sådan voldsomt mange mennesker. Og det kan jeg egentlig meget godt lide. Fik lige lidt flere balloner der. Tak, tak. Lille sten også. Kan vi lige prøve at bruge lidt balloner her? Sådan der. Se om vi kan finde lidt folk, vi lige kan plukke her. Jeg tror, jeg tæller lige at have den her. Hvad, hvad? Så tager vi bare lige fem og lige prøver en ny ballon på. Jeg kan godt lide, at de ballon her, de var sådan en lille smule hurtigere. Men man er jo sådan lidt en skydeskive heroppe, kan man sige, ikke? Men samtidig så har man også rigtig godt udsyn til at plukke andre mennesker med. Der er jo ikke rigtig nogen herovre, eller ikke? Åh, det var forkert. Bum-ba-dum-ba-dum. Det er lidt sjovt, at der er slet ikke nogen, der er skudt på mig nu, er det ikke det? 55 igen. Det må man da sige, det er rimelig dygtigt. Eller ikke godt, hvad man kalder det. Der er måske ikke også nogen, der sådan tænker, åh nej, altså, er Molle helt færdig med Minecraft, så det er jeg selvfølgelig ikke. Jeg har stadig en server, og den kommer til at fortsætte med at køre, og der skal nok stadig et udvikling på den og så videre, ikke? Men Fortnite, det kommer også til at tage en stor del af mit livlige PT, så sådan det lige. Der er simpelthen en JPG-fil, der blev eliminated med en riffle. Det er sådan set nice, nej. Okay, skal vi tage den helikopter hernede? Det kunne være en idé, tænker jeg måske. Vi bliver skudt på. Hvor bliver vi skudt fra? Okay, vi løber hen her. Godt, forhåbentlig så kan vi lige...
Er det... Og du... Sådan der, ja. Jeg har ikke lagt så voldsomt meget ballonger før nu. Godt, skal vi se, om vi lige kommer her ind i... Hvad? Kan jeg ikke komme ind i den? Seriøst? Står der sådan en skide helikopter, man ikke kan komme ind i? Jeg kan ikke lige få spillet en sæson herinde. Nej, jeg troede faktisk, det var en ny ting. Jeg troede ligesom flyen der, man kan flyve rundt i. Åbenbart ikke. Jamen, ja, så kommer vi bare stille rundt fremad. Du kan se, vi er 37 igen. Altså, jeg synes det nok lige, vi klarer os godt. Vi er faktisk allerede inden for zonen, så det er jo sweet nok. Så er der ikke nogen problemer der heller. Så skal vi selvfølgelig bare løbe den her vej i stedet for den anden der. Jeg kan altså godt lige kunne flyve den her, man. Men man kan åbenbart smadre den, kan jeg se. Åh, er det til at få jern med? Det ville da bare sagt, Marker. Så. Og der er også lille jernforråd her. Kan jeg bruge den her nu, så? Brug den til at smadre. Sådan, så fik vi lige en god bunke jern der. Skal vi se, om vi lige snart kan finde en spiller, så kan jeg lige vise, hvor dygtig jeg er til at flygte. Altså klart, der er selvfølgelig lidt ting nu, som jeg skal blive bedre til, ikke? Men jeg synes, jeg er egentlig blevet rigtig, rigtig dygtig, og har en, helt klart noget, jeg sådan kan skal man sige, bygge videre på, og jeg tror hurtigt. Altså ja, det er jo bare følt, der er sådan, når jeg har sat mig et eller andet mål for så rent hurtigt, jeg sådan kan blive dygtig nok til at gennemføre det. Så jeg tror egentlig bare, jeg skal blive ved. Det er nok Twitch, jeg skal starte på, og så bare give den smæk der. Få en masse følgere, men også bare få en hel masse timer under bæltet ekstra. Bum. Jeg synes, hvor folk hen, mand. Jeg synes godt, jeg plejer at kunne finde nogen. Det er lidt blæsende, det her. Jeg er sådan lidt, nu skal I se, hvor god jeg er. Og så det skulle godt være, jeg skulle redigere den her video i stedet for alligevel. Ja, fordi det går da ikke sådan voldsomt godt lige pt. Okay, her nu. Var ikke det? Er der ikke nogen? Hold ind! Hvor er de? Er der nogen af det her fæstning herovre? Det må næsten være. Når man laver sådan en stor en, så løber man ikke bare fra den gamle der. Lige hoppe lidt her. Hvis de lige pludselig begynder at skyde i efter os. Hvor er det 40 meter? Undersøger lige det her. En lille gammel. Øj, nu har jeg... Det er en pir... Hvad hedder sådan noget? Piratdems. Okay, nu løber jeg faktisk den forkerte vej. Kom on, nej! Jamen, I kunne godt se min stil der, ikke? Den var god nok til ligesom at... Svært så jeg bare, der var to mod en. Det var heller ikke helt fair, altså. Så. Ja. Men det er simpelthen Fortnite, jeg vil nu. Så husk support creator, kode Molotov. Jeg ved godt, at jeg ikke sådan helt fik vist, hvor god jeg var her. Jeg tænkte, jeg var god til at snige. Til sådan at udnytte det mulighed med, at folk bare dræber hinanden, uden mig selv bør hovedet gøre noget som helst. Jeg tænker, det er en rimelig god taktik her faktisk, fordi det der med sådan at bare løbe ind med det samme. Okay, hvad har han gang i? Nå, det er ikke altid så smart. Så jeg tænker, taktikken den har jeg også på plads. Og så mangler man bare lidt resten, ikke? Så, men jeg tænker egentlig, det var alt for den her video. Se selv der, nu bliver han også flækket, ikke? så ja, husk support kode Molotov til support creator. Og så kan det,
sikkert. Så det kan være, at Morten kan blive rig af at spille Fortnite. Gør det godt, alle mine dejlige freaks. Til vi ses næste gang igen, så må I som altid have det fantastisk godt. Hej hej!